leegje, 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 bolt, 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 bolt. Via, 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 pu, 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 pu. Club, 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 win, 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 win. Efra, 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 efra. Godt, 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 godt. Hej, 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 her, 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 her. Leegje, leegje, bolt, bolt, via, via, pu, pu. Club, club, ven, ven, efra, efra, godt, godt. Hej, hej, her, her, vaden, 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 vaden. Indføre, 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 lade, lade, lade,
lade pæn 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 spille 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 videnskab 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 se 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 takke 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 til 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 Vodden. I. I. Indfører. Indfører. Lade. Lade. Pæn. Pæn. Spille. Spille. Videnskab. Videnskab. Se. Se. Takke. Takke. Til. Til. Op. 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 Warm. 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 Vis. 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 Velkommen. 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 Bror. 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 Kontroller. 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 Klasse. Klasse.
klasse, klasse, komme, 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 komme. Undskyldning. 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 Op. Op. Varm. Varm. Vis. Vis. Velkommen. Velkommen. Du. Du. Bror. Bror. Kontroller. Kontroller. Klasse. Klasse. Komme. Komme. Undskyldning. Undskyldning. Et hår. Et hår. Et hår. Lyt. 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 Midten, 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 morgen, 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 morgen. Mor. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Alle. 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 Mig selv. Mig selv. Mig selv. Mig selv. Oh. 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 Noun. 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 Et hår. Lyt. Lyt. Midten.
Midten. Morgen. Morgen. Mor. Mor. Gå glip af. Gå glip af. Alle. Alle. Mig selv. Mig selv. Og. Og. Navn. Navn. Ny. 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 Forestil. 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 Maskine. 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 Et hul. Et hul. Et hul. Et hul. Kjole. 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 Kunstner. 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 Foran. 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 Hemmelighed. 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 Trække fra. Trække fra. Trække fra. Trække fra. Ekspedient. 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 Ny. Ny. Forestil. Forestil. Maskine. Maskine. Et hul. Et hul. Kjole. Kjole. Kunstner. Kunstner. Foran. Foran. Hemmelighed. Hemmelighed. Trække fra. Trække fra. Ekspedient. Ekspedient.
Stor. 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 Sted. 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 Forlad. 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 Væk. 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 Ing. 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 Opfinde. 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 Populær. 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 Enkel. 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 Hjelm. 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 Slap af. Slap af. Slap af. Slap af. Stor. Stor. Sted. Sted. Forlad. Forlad. Væk. Væk. Ing. Ing. Opfinde. Opfinde. Populær. Populær. Enkel. Enkel. Hjelm. Hjelm. Slap af. Slap af. Reservedele. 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 Over. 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 Mening. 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 Enig. Enig. Enig.
Enig. Voldsom. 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 Kæmpe. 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 Placere. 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 Glide. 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 Ild. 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 Stolt. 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 Reservedele. Reservedele. Over. Over. Mening. Mening. Enig. Enig. Voldsom. Voldsom. Kæmpe. Kæmpe. Placere. Placere. Glide. Glide. Ild. Ild. Stolt. Stolt. Hest. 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 Bibliotek. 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 Forskel. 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 Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Frivillig. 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 Fantastiske. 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 Række. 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 Bygning. Bygning.
Bygning. Bygning. Viske. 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 Stadig. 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 Hest. Hest. Bibliotek. Bibliotek. Forskel. Forskel. Hvad som helst. Hvad som helst. Frivillig. Frivillig. Fantastiske. Fantastiske. Række. Række. Bygning. Bygning. Viske. Viske. Stadig. Stadig. Aktivitet. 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 Information. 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 Diagram. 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 Sund og rask. Sund og rask. Sund og rask. Sund og rask. Spænd. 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 Sej. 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 Måltid. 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 Spil. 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 Frisk. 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 Omsorg. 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 Aktivitet. Aktivitet. Information. Information. Diagram.
Diagram. Sund og rask. Sund og rask. Spænd. Spænd. Sej. Sej. Måltid. Måltid. Spil. Spil. Frisk. Frisk. Omsorg. Omsorg. Miljø. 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 Fremragende. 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 Forurene. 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 Vinde. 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 Sundhed. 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 Vigtigste. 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 Ingeniør. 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 Skuespiller. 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 Videnskabsmand. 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 Engel. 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 Miljø. Miljø. Fremragende. Fremragende. Forurene. Forurene. Vinde. Vinde. Sundhed. Sundhed. Vigtigste. Vigtigste. Ingeniør. Ingeniør. Skuespiller. Skuespiller. Videnskabsmand. Videnskabsmand. Engel. Engel.
Eksempel. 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 Soldat. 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 Fremtid. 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 Natur. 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 Plante. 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 Respekt. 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 Vild. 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 Websted. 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 Rose. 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 Billet. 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 Eksempel. Eksempel. Soldat. Soldat. Fremtid. Fremtid. Natur. Natur. Plante. Plante. Respekt. Respekt. Vild. Vild. Websted. Websted. Rose. Rose. Billet. Billet. T-shirt. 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 Størrelse. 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 Butiksindehaver. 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 Plast. Plast. Plast.
Plast. Genbrug. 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 Sommetider. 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 Som regel. Som regel. Som regel. Som regel. Forbi. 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 Forretningsmand. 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 Direktør. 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 T-shirt. T-shirt. Størrelse. Størrelse. Butiksindehaver. Butiksindehaver. Plast. Plast. Genbrug. Genbrug. Sommetider. Sommetider. Som regel. Som regel. Forbi. Forbi. Forretningsmand. Forretningsmand. Direktør. Direktør. Programmør. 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 Jurist. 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 Præsident. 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 Indkøbscenter. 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 Klik. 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 Skal. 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 Grine. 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 HR. HR.
HR. HR. Sæbe. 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 Kage. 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 Programmør. Programmør. Jurist. Jurist. Præsident. Præsident. Indkøbscenter. Indkøbscenter. Klik. Klik. Skal. Skal. Grine. Grine. HR. HR. Sæbe. Sæbe. Kage. Kage. Kaste. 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 Skrig. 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 Støj. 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 Gud. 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 Flittig. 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 Vær. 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 Dyr. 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 Overskyet. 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 Tage. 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 Blæsende. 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 Kaste. Kaste. Skrig. Skrig. Støj.
Støj. Gud. Gud. Flittig. Flittig. Vær. Vær. Dyr. Dyr. Overskyet. Overskyet. Tage. Tage. Blæsende. Blæsende. Modig. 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 Dygtig. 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 Heldig. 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 Tør. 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 Tone. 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 Snedækket. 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 Solrig. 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 Rejse. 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 Hurtig. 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 Snemand. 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 Modig. Modig. Dygtig. Dygtig. Heldig. Heldig. Tør. Tør. Tone. Tone. Snedækket. Snedækket. Solrig. Solrig. Rejse. Rejse. Hurtig. Hurtig. Snemand. Snemand.
Temperatur. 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 Blive. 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 Tro på. Tro på. Tro på. Tro på. Kalender. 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 Cyklus. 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 Ærlig. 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 Suppe. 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 Tjener. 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 Klassisk. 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 Solskin. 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 Temperatur. Temperatur. Blive. Blive. Tro på. Tro på. Kalender. Kalender. Cyklus. Cyklus. Ærlig. Ærlig. Suppe. Suppe. Tjener. Tjener. Klassisk. Klassisk. Solskin. Solskin. Held. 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 Løber. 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 Regnfuld. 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 Fabel. Fabel. Fabel.
Fabel. Dejlig. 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 Født. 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 13. 13. 13. 13. Trække på. Trække på. Trække på. Trække på. Sne. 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 Besked. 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 Held. Held. Løber. Løber. Regnfuld. Regnfuld. Fabel. Fabel. Dejlig. Dejlig. Født. Født. 13. 13. Trække på. Trække på. Sne. Sne. Besked. Besked. Måne. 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 Farligt. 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 Ferie. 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 Ris. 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 Inviter. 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 Grund. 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 Som. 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 Vælge. Vælge.
Vælge. Vælge. Holde. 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 Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Skynde sig. Måne. Måne. Farligt. Farligt. Ferie. Ferie. Ris. Ris. Inviter. Inviter. Grund. Grund. Som. Som. Vælge. Vælge. Holde. Holde. Skynde sig. Skynde sig. Han. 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 Indsamle. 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 Æg. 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 Foder. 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 Insekt. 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 Kapital. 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 Distrikt. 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 Brænde. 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 Mailing. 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 Mål. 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 Hen. Hen. Indsamle. Indsamle. Æg.
Æg. Foder. Foder. Insekt. Insekt. Kapital. Kapital. Distrikt. Distrikt. Brænde. Brænde. Maling. Maling. Mål. Mål. Kirke. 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 Husk. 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 Hilse. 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 Lyse. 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 Mørk. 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 Stå på ski. Stå på ski. Stå på ski. Stå på ski. Glemme. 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 Dronning. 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 Leder. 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 Grav. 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 Kirke. Kirke. Husk. Husk. Hilse. Hilse. Lyse. Lyse. Mørk. Mørk. Stå på ski. Stå på ski. Glemme. Glemme. Dronning. Dronning. Leder. Leder. Grav. Grav.
kalkun, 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 inen, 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 inen. Majs, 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 honning, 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 honning. Blok, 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 lege, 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 lege. Bygge, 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 brun, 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 brun. Klar, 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 net, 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 net. Kalkun, kalkun, inen, inen, majs, majs, honning, honning. Blok, blok, lege, lege, bygge, bygge, brun, brun. Klar, klar, net, net, berømt, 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 berømt. Venstre, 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 lige, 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 lige. Kontor, kontor, kontor,
Kontor. Stolpe. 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 I løbet af. I løbet af. I løbet af. I løbet af. Væk. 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 Langt. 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 I nærheden. I nærheden. I nærheden. I nærheden. Vol. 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 Berømt. Berømt. Venstre. Venstre. Lige. Lige. Kontor. Kontor. Stolpe. Stolpe. I løbet af. I løbet af. Væk. Væk. Langt. Langt. I nærheden. I nærheden. Rund. Rund. Antyder. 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 Mens. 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 Sinde. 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 Imponere. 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 Postkort. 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 Jernbane. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Gade. Gade.
Gade. Gade. Følge. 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 Allerede. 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 Antyder. Antyder. Mens. Mens. Sinde. Sinde. Imponere. Imponere. Postkort. Postkort. Jernbane. Jernbane. At vise. At vise. Gade. Gade. Følge. Følge. Allerede. Allerede. Passer. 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 Eksamen. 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 Hårdt. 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 Færdig. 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 Tidlig. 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 Rut. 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 Fordi. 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 Opdag. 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 Hjerte. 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 Ø. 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 Passer. Passer. Eksamen. Eksamen. Hårdt.
Tod. Færdig. Færdig. Tidlig. Tidlig. Rut. Rut. Fordi. Fordi. Opdag. Opdag. Hjerte. Hjerte. Ø. Ø. Historisk. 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 Post. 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 Venlig. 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 Låne. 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 Nå. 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 Elektronisk. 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 Opret forbindelse. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Igen. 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 Forretning. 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 Lagermad. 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 Historisk. Historisk. Post. Post. Venlig. Venlig. Låne. Låne. Nå. Nå. Elektronisk. Elektronisk. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Igen. Igen. Forretning. Forretning. Lagermad. Lagermad.
drikke, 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 betale, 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 betale. Lave om, lave om, lave om, lave om. Hun, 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 hun. Svigte, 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 svigte. Brug for, brug for, brug for, brug for. Bestille, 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 bestille. Butik, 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 butik. Plads, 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 plads. Stærk, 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 stærk. Drikke, drikke, betale, betale, lave om, lave om. Hun, hun. Svigte, svigte. Brug for, brug for. Bestille, bestille. Butik, butik. Plads, plads. Stærk, stærk. Gul, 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 gul. Langsom, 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 langsom. Fly, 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 fly. Udenlandsk, udenlandsk, udenlandsk,
Udenlandsk. Lilje. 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 Marked. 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 Rik. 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 Sælge. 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 Mestre. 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 Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Gul. Gul. Langsom. Langsom. Fly. Fly. Udenlandsk. Udenlandsk. Lilje. Lilje. Marked. Marked. Rik. Rik. Sælge. Sælge. Mestre. Mestre. Vend tilbage. Vend tilbage. Ejer. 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 Jage. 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 Fangst. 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 Øer. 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 Punkt. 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 Undersøgelse. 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 Overlevelse. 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 Hale. Hale.
Hale. Hale. Sammen. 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 Tabe. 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 Ejer. Ejer. Jage. Jage. Fangst. Fangst. Øer. Øer. Punkt. Punkt. Undersøgelse. Undersøgelse. Overlevelse. Overlevelse. Hale. Hale. Sammen. Sammen. Tabe. Tabe. Sikker. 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 Dyrt. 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 Halt. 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 Kommunikere. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Spørgsmål. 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 Svag. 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 Billig. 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 Gemme. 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 Kold. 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 Sikker. Sikker. Dyrt. Dyrt. Halt.
Halt. Kommunikere. Kommunikere. Bevæge sig. Bevæge sig. Spørgsmål. Spørgsmål. Svag. Svag. Billig. Billig. Gemme. Gemme. Kold. Kold. I aften. I aften. I aften. I aften. Himmel. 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 Penge. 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 Synes. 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 Barn. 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 Tur. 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 Siden. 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 Ben. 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 Sæt. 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 Sætte. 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 I aften. I aften. Himmel. Himmel. Penge. Penge. Synes. Synes. Barn. Barn. Tur. Tur. Siden. Siden. Ben. Ben. Sæt. Sæt. Sætte. Sætte.
Skubbe. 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 Teleskop. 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 Ned. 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 Jorden. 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 Blå. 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 Flyde. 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 Udenfor. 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 Romskib. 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 Mærkelig. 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 Blød. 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 Skubbe. Skubbe. Teleskop. Teleskop. Ned. Ned. Jorden. Jorden. Blå. Blå. Flyde. Flyde. Udenfor. Udenfor. Romskib. Romskib. Mærkelig. Mærkelig. Blød. Blød. Sky. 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 Skade. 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 Internetside. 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 Procent. Procent. Procent.
procent lys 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 hvid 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 hoppe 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 ein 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 jord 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 særlig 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 sky sky skade skade internetside internetside procent procent lys lys hvid hvid hoppe hoppe ein ein jord jord særlig særlig også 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 andet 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 cirkel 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 tegneserie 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 skjule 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 klippe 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 saks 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 søge søge
Søge. Søge. Tikke. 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 Betyder. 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 Også. Også. Andet. Andet. Cirkel. Cirkel. Tegneserie. Tegneserie. Skjule. Skjule. Klippe. Klippe. Saks. Saks. Søge. Søge. Tikke. Tikke. Betyder. Betyder. Pas. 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 Ensom. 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 Feber. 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 Medicin. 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 Bestyrelse. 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 Løbende. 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 Ski. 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 Digt. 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 Sjov. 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 Favorit. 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 Pas. Pas. Ensom. Ensom. Feber.
feber, medicin, medicin, bestyrelse, bestyrelse, løbende, løbende, ski, ski, digt, digt, sjov, sjov, favorit, favorit, karakter, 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 klipning, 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 markør, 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 opmuntre, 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 begivenhed, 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 ryste, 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 kone, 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 henad, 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 vigtig, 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 uden, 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 karakter, karakter, klipning, klipning, markør, markør, opmuntre, opmuntre, begivenhed, begivenhed, ryste, ryste, kone, kone, henad, henad, vigtig, vigtig, uden, uden,
adlyd, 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 rapport, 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 rapport. Sikkerhed. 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 Elektrisk. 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 Hjørne. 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 Se. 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 Factum. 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 Sony. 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 Vej. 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 Trafik. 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 Adlyd. Adlyd. Rapport. Rapport. Sikkerhed. Sikkerhed. Elektrisk. Elektrisk. Hjørne. Hjørne. Se. Se. Faktum. Faktum. Søvnig. Søvnig. Vej. Vej. Trafik. Trafik. Chauffør. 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 Køretøj. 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 Få. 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 Dråbe. Dråbe. Dråbe.
Dråbe. Røg. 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 Hel. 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 Fuld. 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 Ægte. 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 Tandlæge. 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 Tre. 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 Chauffeur. Chauffeur. Køretøj. Køretøj. Få. Få. Dråbe. Dråbe. Røg. Røg. Hel. Hel. Fuld. Fuld. Ægte. Ægte. Tandlæge. Tandlæge. Tre. Tre. Stof. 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 Høre. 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 Rådgiv. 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 Prøve. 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 Fraværende. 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 Hals. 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 Tandpine. Tandpine.
Tandpine. Tandpine. Stød. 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 Skab. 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 Stof. Stof. Høre. Høre. Rådgive. Rådgive. Prøve. Prøve. Fraværende. Fraværende. Hals. Hals. Tandpine. Tandpine. Stød. Stød. Skab. Skab.